Goddag, kære venner. Og ja, afhængig af, hvornår I ser det her, så glædelig frokost. Jeg tager lige 2 svinekoteletter. Det føler jeg godt, jeg kan tillade mig i dag efter en hård weekend. I dag der skal programmet handle om... ja, ikke så meget svinekoteletter, faktisk. Vi skal behandle nogle valgrygter, vi har hørt. Der var de. Og... jeg skal lige have lidt ro på det. Så glæder jeg mig meget til at præsentere en idé, jeg har fået fra Karen. Finansrådet har præsenteret, at der skal uddeles meget hårde straf til bankdirektører. Men hvilken straf? Det er de lidt i tvivl om. Der har jeg en fremragende idé. Fremragende idé. Så er der nyt fra den royale verden. Det viser sig, at der er en helt ny regent på pinden i de her dage. Og hvem det er, det kan man finde ud af, hvis man hører programmet i dag, hvor der vil blive portrætteret så godt som aldrig før. Så det skal man glæde sig til. Bemærk sundhedsfaktoren. Det er alt fra det nederste i madpyramiden. Er der grøntsager dernede?